Sådan monterer du spotten på M30T-dronen. Du tager spotten. På dronen der sidder sådan en aluramme. Der kan du lige slide spotten ind i, til den siger klik. Lige sikre dig, at den sidder fast. På dronens højre side, så har du en låge, du kan åbne. Så tager du stikket. Der er 2 hager i, og det samme er der nede i selve dronen. De passer lige ned i der. Sætter den ned og trykker den ned, så den sidder fast. Når du så skal have den af igen, så tager du fat i stikket og trækker lige op, indtil den slipper. Lukker lågen efter dig. Trykker på den sorte knap og skubber spotten fremad. Så er den taget af. Tænder for dronen. Går i Enter Camera View. Lad den load sit pre-flight check. Sørg for at BLOS og ATH er rigtigt. Så sætter vi dronen op. Så går vi op i 30-40 meter. Så er der en funktion ude til højre, der hedder PSDK. Den klikker I på. Den åbner menuen for lyset. Vi tænder for lyset. Og så skal vi have det kalibreret. Det gør vi ved, at vi kigger ned i kamera og sørger for, at den er i wide. Det kan I gøre ved at trykke på zoom og trykke på wide. Så skruer vi op for lyset for at kunne se lyset. Og så er der sådan en lille joystick, man klikker på for at kunne justere det. Og det er vigtigt, at man kun trykker enkelte gange, for ellers så tærer den sig. Så vi trykker ind til, at lyskejlen den er i centrum. Og så kan vi lukke menuen. Så ved vi, at vores lys, det er midt i vores kameras